En special heavy special er på vej. Vi skal nemlig flytte os fra mit lille studie her ud til Hvidovre Lystbådehavn, hvor vi skal møde King Diamond. King Diamond, der stammer fra Hvidovre, men nu er bosiddende i Dallas, Texas. Vi varmer dog lige op til turen ud til King og Hvidovre Lystbådehavn med en lille briefing om et spændende album på vej. Jeg har nemlig lagt øren til tre takes fra Anthrax snarligt kommende album. Om der er gang i dem? Ja, det afsøger jeg lige efter en af de fedeste Anthrax-videoer fra deres forrige album, Sound of White Noise. Ny album med arbejdstitlen Storm 442. Jeg står med et bånd med smagsprøver på tre af numrene, og det lyder generelt som en mere kontant, mere heavy form for Anthrax. Det bedste nummer af de tre er uden tvivl The Random Acts of Senseless Violence. Og det er Anthrax i en mere groove-heavy udgave, men kom nu ikke og begyndt på noget med, at de hoppede med på groove-bølgen. Anthrax indspillede med Public Enemy og turede med Living Color langt til før nutidens groove- og rap-heavy band skulle binde deres egne snørebånd. Alright, mere om Anthrax senere hen nu, og jeg mener nu skal vi til vores danske metallegende King Diamond, som jeg har hugget op med i Hvidovre Lystbådehavn. Er du kommet meget hernede før i tiden, eller var det mere over på fodboldbanen, da du boede i Hvidovre? Ja, det må nok være fodboldbanen. Det er anden gang, jeg er her i mit liv. Jeg har været til Sankt Hans Fest hernede en gang. Til Sankt Hans Fest? Jeg kunne brænde heksen af, Witches Dance. Jeg kunne altså godt forestille mig, at du ikke synes, det var så fedt, at man brændte heks af. Det var jo nogle gode, gamle, gæve kvinder. Helt klart. Folk, der havde lidt mere forstand på medicin, end andre havde på det tidspunkt, så... Jo, det er også noget, jeg synes, der er helt latterligt, altså, at man bruger sådan en symbolik, altså som bare en hekse, som er noget, der er i inkvisitionen, du ved. Altså, der er noget af det forfærdeligste, man gør ved folk. Uskyldige mennesker brændt på et bål, og så gør man det for sjov og synes, det er glimrende. Ikke? Men altså, det er jo heldigvis heller ikke andet end for sjov i de her dage. Vel? Men altså, hvis det gik hen og blev seriøst igen, så kunne det godt være, at jeg skulle hive fat i en sort bog og få stoppet det. Ja, det jeg også synes jeg ville være en god idé. Men det der med fodbolden, som jeg snakker om, rent faktisk, så gik det jo meget godt, at du spillede fodbold. Var det, hvornår stoppede du? Var det som yngling, eller hvornår var det? Nej, jeg nåede skulle lige at blive senior, så stoppede jeg. Jeg spillede på Hvidovres første yngling, og så blev jeg senior, så stoppede jeg der. Og det var ovenikøbet der Hvidovre, de var rigtig gode, ikke? Jo, der var ikke professionel fodbold på det tidspunkt der, men altså, mens vi var junior, du ved, og alt det her, og yngling, og jeg også før drenge og alt det her, sådan... Spillede jo de her turneringer rundt i Københavnsområdet, ikke? Som hed altså Yngling DM og sådan noget spillede vi. Der var jo Frank Arnesen og Søren Lerby hvert år fra Fremad Amager, ikke? Og var oppe og kæmpe med dem, altså. Hvad plads spillede du på holdet? Enten spillede jeg sweeper, eller også spillede jeg venstre back. Selvom jeg er højre fod. Det vil sige, at det var jo... Ja, Frank Arnesen, han var vel også... Han var jo offensiv midtbane sammen. Ja, fik du taklet en gang imellem? Højst sandsynligt, ja. Vi spillede også indendørs i Idrætshuset mod dem, hvor de bankede os 5-2 i finalen, tror jeg det var, desværre. Men de var altså også rå, de var gode. Altså, du kan lige forestille dig Søren Lerby og Frank Arnsen på det samme hold, ikke? Altså. Ja, Søren Lerby før, han begyndte at veje 120 kilo, ja, så han skulle også være lidt hurtigere. Okay, vi vil egentlig gå over her til månen, men jeg tror, vi er kommet til en dead end, så vi må lige finde ud af, hvordan vi klarer det, når vi skal ud og svømme. Det kan vi jo godt finde ud af, hvis det er, ikke? Jo, no problem. Men du kom til Danmark her for et par dage siden. Det var sådan en ret hurtig besøg her. Ja, tirsdag morgen kom jeg her. Så var der ellers ud at øve om aftenen med Mercyful Fate. Så klar til på søndag i Alexandra. Og det var lidt hårdt, må jeg sige. Fordi jeg kom direkte fra USA, fra Dallas, hele vejen over, du ved. Og da vi endelig startede med at øve derude i øvelokalet, så havde jeg efterhånden været oppe i 26 timer. Så det var sådan 31 timer, havde jeg været oppe derinde i Fjellover og kom i seng, du ved. Så det var lidt sejt, men... Nu har vi så øvet her 3 dage med Mercyful Fate, og det sidder lige i skabet, altså det er stinketight, og vi er klar til at blæse hovedet af folk derinde. Ja, og Mercyful Fate skal spille et stort gig ned i Belgien, og det vil jeg gerne høre lidt mere om, men vi skal lige først hen på månen først, og så vender vi tilbage til det. Wow, Diamond, vi står her ved Hvidovre Lystbådehavn, hedder den, i nærheden af, hvor du har boet i sin tid, før du flyttede til Dallas. Du lovede jo, at vi skulle
se på nogle nøgne kvinder her omkring, men jeg synes ikke rigtigt, der er nogen her. Hvor er de henne af? Så du ikke hende, der var før? Nej, det gjorde jeg ikke. Der var den der båd, der sejlede ud. Der lå de splitter nøgne på fronten derude. Det så knaldet godt ud. Det så du ikke? Nej, men jeg så det ikke, men det er også lige meget bare vores kameramand fik fat i det. Det er det vigtigste, så seerne kan få noget at kigge på. Vi må håbe, han fik det med, for det så godt ud altså. Men altså, der er jo vigtigere ting end nøgne piger. For eksempel så skal I spille et stort live gig. I skal spille et stort live gig i morgen i Belgien, og det er jo derfor, at du i virkeligheden er i Danmark et par dage og i Europa. Ja. Hvad er det for en gig? Jeg har hørt om, der skal være en masse bands dernede og gang i den. Hav og bands dernede. Det var meningen af Glenn Hughes, kender vi jo fra Deep Purple og så videre. Han spiller lige før vi spiller dernede på festivalen. Så var det meningen, at Venom skulle have spillet dernede. Originale tremandsbesætning skulle have været der. Og så fik vi besked i går om, at de ville ikke komme alligevel. Jeg ved simpelthen ikke, hvad grunden er. De skulle have spillet på Dynamo Festivalen i Holland for nylig, og der var de bare ikke klar. Så det kan være, at de ikke har været klar igen. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad årsagen er til, at de ikke dukker op. Men vi spiller altså sidst her, i stedet for nu. Så det er jo det, man kan kalde en headliner chance. Jo, altså nu det, vi snakker med promoteren der. Der bliver meget færre promoter dernede, vil jeg sige. Fordi han har taget det sådan, det var noget med, at de stillede nogle krav, der var helt latterlige. Og det ville han ikke høre på, åbenbart. Du ved, sådan, om det så har været, fordi de ikke var klar, at de har kommet med de krav for blive skubbet af eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det er. For de er sgu gode venner også, og vi havde glædet os til at møde hinanden alle sammen og så videre der. Vi fik da også lige en lille hilsen fra dem af og sagde, du ved, fedt nok, håber vi kan spille sammen en anden dag og så videre, du ved ikke. Men det skete altså bare sådan, at de ikke er der. Og så det promoteren vil gøre, det er, at han vil de folk, der kom for kun at se Venom, de kan så bare få deres penge tilbage og gå igen. Altså, det er okay med ham. Og de folk, der kommer for så at se resten og så videre, der slår han så af i prisen. Så det er meget fair, altså. Og de penge, han ville have tjent på Venom, dem tager han så bare og giver folk tilbage, faktisk, via at give lidt tilbage på billetprisen. Normalt så kunne du godt have forestillet dig, at folk de bare siger, ja, de er bare smidt af, de er der bare ikke, sorry, du, det koster sgu det samme, ikke? Det lyder som fair play. Absolut fair play, du ved, og det hedder bare ikke, at vi er headliner, men det er vi sådan set, men det er vi ikke på papiret. Men der bliver nok. Men nu får vi chance for at spille hele vores sæt, du ved ikke, fordi vi har jo hele sættet klar til at spille ind i Alexandra, og så skulle vi dernede, vi skulle spille kun en time og 10 minutter dernede, så vi skulle ind og cutte nummer ud, og det er altid så irriterende. Så nu kan vi spille hele sættet dernede, så det er jo godt. Men du sagde, at I skal spille Alexandra. I tager lige et hurtigt job i Danmark med, det bliver sådan lige aften før, du skal med flyet hjem tilbage til Dallas. Så tager lige et lille gig i Alexandra. Nu er vi her, du ved, turen sidste gang, der skulle have været Europa-tur, den blev jo ikke til noget på grund af nogle forviklinger mellem pladeselskabet i England og så vores, ham der var promoter i Tyskland. Og det var simpelthen de to, der simpelthen knoldede og ikke kunne finde ud af det sammen. Og det var død irriterende, fordi det var altid bandet, der kommer tilbage på, som om det var vores skyld, ikke? Og vi var klar, det var 12 timer før, jeg tog afsted, simpelthen. Jeg fik at vide, at hey, den tyske promoter bakker ud, han gider ikke at lave det alligevel, på grund af de der datter og pladeskabet havde gjort, hvad de ville skulle gøre, og hvad de havde sagt, de ville gøre. Så det var simpelthen hans begrundelse, og så kom pladeskabet og sagde, ja, men tysk promoter, han har booket shows i nogle haller, hvor der er andre bands, der har været booket i 2 måneder nu, og så videre, så det var noget værre roderi, simpelthen, altså. Og det er endda en mand, vi har arbejdet med før, du ved, så det var virkelig skuffende. Så nu får vi så chancen. Nu er vi i Danmark. Du ved, gearet er her. Vi er her alle sammen. Vi skal ned og spille i Belgien. Vi skulle faktisk bare være kommet tilbage om søndagen, og så skulle jeg være fløjet hjem mandag morgen, ikke? Og det gør jeg stadigvæk. Men nu er det hele der. Hvorfor ikke, altså? Vi har ikke spillet i Danmark i så lang tid, så gå ind og fyre den af, altså med hele showet, normalt show, du ved, som samme show som i USA. Så det manglede sgu bare, altså, synes jeg. Det får det lidt hårdt, du ved, altså, hvad fanden. Man er jo heavy rocker. Også heavy rockere for et år siden, i hvert fald i Danmark, fordi der spillede I jo på Roskilde Festivalen. Yeah. Meget, meget sent. Hvordan havde du med den koncert der? Klokken 2 lørdag nat på Orange Scene. Fint, du. Altså, jeg har det sgu altid godt, når jeg spiller, fordi jeg nyder det. Jeg har det fedt, når vi spiller. Jeg nyder at skrive nye numre. Jeg nyder i det hele taget, du ved, altså at spille musik. Så er der var nogle forviklinger med George Clinton. Han simpelthen 200 år med at komme af scenen og så videre og forsinke det hele og alt det her. Der er der garanteret også nogle folk, der gik hjem og ikke gad at vente længere, fordi det blev så sent, du ved ikke. Det var selvfølgelig surt og ærgerligt. Det kunne da være fedt at have spillet for endnu flere, men dem, der var der, var fedt publikum, og vi gav den, hvad vi havde, altså simpelthen ikke. Så jeg synes, det var fedt. Jeg havde det fedt der. Og dem, der var der, skal vi lige skynde at sige, det havde været omkring 20-25.000 mennesker. Det er jo det var en del. Det var ikke sådan, at det så tomt ud, altså. Det var det ikke, nej. Så det var ikke dårligt. Helt klart, altså. Fed feeling.
Men så vidt jeg kunne se på jeres video, The Bellwitch, som er taget fra jeres forrige Miserable Fate album, In The Shadows. Yeah. Der ser det altså ud, som om I har haft kamera med på Roskilde. Er det rigtigt set, eller er det mine øjne, der simpelthen er for dårlige? Nej, det er sgu noget, der blev taget fra en festival, der hedder Dynamo Festivalen i Holland. Hvor vi headlinede en af de to dage, der var dernede. Så det er der, hvor det er taget fra. Og så noget af det du ser, der er sort-hvid indendørs, det er taget fra New York, hvor vi spillede Halloween Night. Det var det sidste show på USA-turen for In The Shadows LP'en. Aha, men jeg tænkte lidt på, at det måske var Roskilde, men det var Dynamo. Ja. Nu får jeg chancen for at se videoen igen, The Bellwitch, fordi vi skal se den nu, og så kan jeg jo så se efter, at det er Dynamo, den er taget fra. The Bellwitch. Never came again. Soon they realized there were just given John Van Nier.